Hej, jeg kørte en tur til Køge i dag for at besøge Tesla. Ikke for at brokke mig over min bil, fordi der er absolut intet i vejen med den, og jeg er mega glad for den. Men fordi de har annonceret, at i dag, den 24. november 2024, der holder de officiel åbning af, hvad de kalder Danmarks største Tesla-center. Køge, det var der, hvor jeg fik udleveret min Model Y for godt en måned siden. Der var et lille showroom, og så var der egentlig ikke så meget andet. Nu siger de, at det er komplet servicecenter med værksted og alt muligt. De siger også, at i dag i hvert fald, der viser de alle deres modeller, inklusiv den nye Cybertruck. Jeg må indrømme, jeg glæder mig rigtig meget til at se den der Cybertruck i virkeligheden. Så er der vist også noget med, at de har en pølsevogn, og man kan komme ud og prøvekøre en Tesla, og så kunne man vist nok få en anden goodie bag, hvis man prøvekører sådan en Tesla. Men nu vil jeg i hvert fald gerne ind og se, hvad det går ud på, og som sagt, se på den der Cybertruck. Men inden vi ankommer hen med Tesla, så kunne jeg måske lige bruge kort tid på at fortælle, hvorfor det egentlig er, jeg laver de her videoer, og hvad det er for en slags videoer, jeg laver. Jeg har absolut ingen ambitioner om at være en teknisk ekspert eller rådgiver og vide alt om de her sådan, Tesla-modeller og vide alt omkring, hvordan man bruger den her sådan, infotainment-system, der er i bilen og alle mulige andre ting. Der er nogen, eller der er mange, som er rigtig meget bedre end mig til at gøre den slags ting. Så det lader jeg dem om. Det, jeg gerne vil lave med mine videoer, det er egentlig bare at dokumentere min egen oplevelse. Jeg var en af dem der, der absolut aldrig nogensinde skulle have en elbil, og som også synes at Tesla, det var sgu da egentlig nogle røvkedelige biler. Og så blev jeg jo så indlemmet i folden alligevel, og byttede min gode gamle Mazda CX-5 med en stærk dieselmotor og alt i udstyr, den byttede jeg ud med sådan en Tesla Model Y Long Range med baghjulstræk. Det er godt og vel en måned siden, jeg har fået den, og jeg har absolut intet fortrudt. Jeg synes, det er en fed bil at køre i, og jeg er rigtig glad for den. Mine videoer, de kommer til at handle om, og det gør de allerede, min egen helt personlige oplevelse som en helt almindelig brugerbilist, der har skiftet fra en dieselbil til en elbil. Det kommer til at handle om, hvordan lærer jeg den her bil at kende, og hvad har jeg egentlig af oplevelser med den. Det kan være noget så simpelt som, hvilken proces er jeg selv gået igennem for at finde vinterdæk til den her bil? Eller hvordan vasker jeg min bil? Alle mulige ting, som egentlig bare har med min egen oplevelse at gøre. Og som sagt, jeg har ingen ambitioner om at være teknisk ekspert. Så hvis det er det, man efterlyser, så kan jeg sige på forhånd, at så får man slet ikke noget ud af at se mine videoer. Men jeg tænker, at der er rigtig mange i Danmark. Det er Tesla Model Y blandt andet, det er jo blevet verdens mest solgte bil. Og der er rigtig mange, som egentlig er interesseret både i Tesla, men også generelt med i, og kan vi skifte fra at køre en almindelig benzinbil til at køre en elbil. Helt almindelige danskere, som måske ikke interesserer sig en hel masse for biler, som bestemt ikke ved alt om biler og om elbiler, som fuldstændig ligesom mig skal lære, hvad går alt det her ud på. Og jeg kan sige allerede nu, jeg har haft bilen som sagt lidt over en måned, og ja, der er mange ting, som er meget anderledes i sådan en Tesla her, end alle andre biler, jeg har ejet og kørt i. Og der er en indlæringskurve, og for nogen, der er det super nemt bare at læse manualen fra A til Z, og så forstå det hele. For andre, der sætter vi bare nøglen i, og det gør vi så ikke. Vi bruger vores mobiltelefon, eller hvis der er nogen, der bruger et kort for at komme ind i bilen. Og så lærer vi undervejs. Nå, men lad os så komme ned til Tesla her i Køge. Nå, men det ser i hvert fald ud til at være meget velbesøgt her hos Tesla Center i Køge. Det var lige før, at man skulle cruise rundt på parkeringspladsen for at finde en plads. Og det er vel godt nyt for dem, der gerne vil sælge Tesla'er. Så lader jeg mærke til, at der holder en lang række af biler uden nummerplader på her, og ser ud som om nærmest, at de er på vej ind i bygningen. Jeg tænker, det er fordi, at der er nogen, der har valgt at bytte deres bil ind, ligesom jeg gjorde med min Mazda, til en ny Tesla. Og der holder 7 almindelige biler, og så holder der 2 Tesla'er. Så det kan være, at de 2 Tesla'er, de skal opgraderes til noget nyere,
Og jamen, de andre her, de har måske fundet ud af, at det kunne være meget hyggeligt at prøve med sådan en ellert her. Men det var jo faktisk ret interessant at se, og faktisk fedt at se den der Cybertruck i virkeligheden. Jeg har set den på masser af YouTube-videoer og billeder, men at gå rundt om den i virkeligheden, det er godt nok en stor bamse, det vil jeg sige. Om den er fed eller ikke fed som bil, som truck, så er jeg måske mere til en stor, vulgær, amerikansk Dodge Ram eller Ford F-250 med en ordentlig larmende V8-motor i. Det synes jeg måske mere er en truck. Men som koncept og idé, altså det er modigt, og det er nytænkende, og der er jo ikke nogen tvivl om, at de behøves ikke at lave meget markedsføring for at få interesse for den der truck. Det skal nok komme helt af sig selv, både på sociale medier og fra mund til mund, fordi den er så meget anderledes. Derudover så var det også rigtig fedt at se værkstedet og gå rundt derinde, og se, hvordan at, de kommer til at reparere eller servicere
vores biler. Og nogle af stederne, der havde de skilt en bil, og der er jo egentlig ikke så meget skilt, og så kan man pille en elmotor ud, og den kunne man da også se. Og så var det interessant at se, for mig i hvert fald, nogle af de der servicebiler, som de åbenbart sender ud, hvordan de er udstyret. Det var faktisk meget cool at se. Der var masser af mennesker derinde, og man kunne ved at få en prøvetur, så kunne man vinde en eller anden, eller få en eller anden goodie bag, når man havde fået sådan en prøvetur. Det var der rigtig mange, der gerne ville. Så det var jo super cool. Så var der sådan en pølsevogn, hvor man kunne, jeg tror, man kunne købe nogle pølser. Jeg var ikke derhenne egentlig, jeg tog kun noget video af det. Men jeg hørte alligevel pølsemanden sige, at da de lavede arrangementet, så havde de forventet, at der ville blive solgt omkring 200 pølser. Og han havde allerede rundet 400 pølser, og klokken den er vel 2 her om eftermiddagen, og der er et par timer tilbage arrangementet. Så det må siges at have været et rigtig populært arrangement. Nå, men der er vel egentlig ikke så meget mere at sige til det andet end tusind tak, fordi du har kigget med. Kan du have det rigtig godt.